Facebook-venner. Vi vil gerne give jer en tur i vores øvelokale her på Wild Far Away, og i øvrigt glædelig første advent. Husk at fejre det. Lad os starte med at komme ind her på gangen. Det I kan høre nu er vores kære naboer ved øvelokale ved siden af. Hej Anders. Hej Anders. Hej. Ja, men lad os prøve at gå ind og kigge på det her. Her foran her, der står Sørens forstærker. Han er normalt vores forsanger, men i dagens anledning, så spiller han guitar. Herovre, der plejer jeg at stå og hygge mig. Og Kurt Cobain også. Og Metallica. Ved siden af vores andet band, vi deler øvelokale med, som har brugt det her område herovre. Ved siden af her, der står Anders og spiller bas. Og ved siden af ham Ståle på trommerne. Og heroppe har vi Nirvana og vores gode ven her Schwarzenegger, der passer på vores ting. Og Rage Against the Machine i øvrigt også. Og her har vi endnu et band også. Ja, de kan godt lide øl. Og naturligvis vores forråd. Det er kun os, der har ølene. Vi ved ikke, hvem der har lært på steg. Så skål derude, og god første advent.